I Outlook findes der en lang række meget fine værktøjer til at effektivisere arbejdet i programmet. Et af dem er hurtige trin, eller Quick Steps, som det hedder i den engelske udgave af programmet. Og det er et værktøj, som erstatter mange af de der automatiske handlinger, vi sidder og gør igen og igen. Hvis jeg skal skrive til Jette, er jeg jo vant til at gå hen og klikke på ny mail finde Jette på den globale adresseliste og skrive hej Jette nede i skrivefeltet. Men det behøves jeg ikke med, med hurtige trin. Der kan også med at klikke på den knap her, så bliver der automatisk taget en ny mail frem, hvor Jette automatisk er sat på som modtager, og der automatisk står hej Jette nede i, i skrivefeltet. På den her måde kan jeg jo spare en masse klik, når jeg sidder og skriver mails til, til Jette. Det er heldigvis nemt at lave de her hurtige trin. Jeg sidder også og skriver rigtig mange mails til Nikolaj, så jeg vil nu lave sådan et, et hurtigt trin på samme måde, som I så før med Jette. Jeg starter med at klikke her på mere-knappen, så åbner galleriet sig. Så går jeg ned og vælger nyt hurtigt trin, og der er der en lang række skabeloner, jeg kan bruge, når jeg skal lave et nyt hurtigt trin. Jeg vælger i det her tilfælde brugerdefineret og bygger det hurtige trin op fra bunden. Den skal have et navn. Den starter jeg med at kalde for Nikolaj. Hernede skal jeg så vælge en eller flere handlinger, der automatisk skal ske, når jeg trykker på den her knap. I det her tilfælde er det kun en handling, nemlig det, at der skal sendes en ny mail. Men som man kan se her, der er rigtig mange muligheder, og der er rigtig mange muligheder for at kombinere det. Jeg vælger ny meddelelse. Jeg ved jo, at der skal være en fast øh, modtager til her. Så jeg finder lige Nico på den globale adresseliste, og så er han sat på som fast modtager. Her kan jeg jo sætte flere personer på, eller en mailingliste, hvis jeg får brug for det. Hvis jeg klikker her på vis indstillinger så åbner der sig sådan en ny dialogboks her her kan jeg tilføje hvis det er med faste cc modtagere hvis det nu er en mail uden en fast modtager men med et bestemt emne jeg sidder og sender ud igen og igen så kan jeg skrive det her under emnefeltet jeg vil rent faktisk gerne have at der står hej Nikolaj her i den her fordi det skal der jo alligevel stå i mailen så på den her måde har jeg nu sat den her det her hurtige trin op. Jeg kan tilknytte en, øh, en genvejstast, hvis det vil det, og jeg kan naturligvis også sætte flere handlinger på, hvis jeg skal have flere handlinger udført øh, samtidig. Det skal jeg ikke her, så jeg nøjes med at klikke udfør. Øh, og nu har jeg så et hurtigt trin, der hedder Nikolaj, hvor jeg kan nøjes med at næste gang, jeg skal skrive til Nikolaj, klikke her, så er han automatisk sat på som modtager, og der står automatisk Nikolaj nede i feltet. På samme måde har jeg også lavet et teammøde, det vil sige, at hver gang jeg skal indkalde til teammøde, så klikker jeg bare på her. Så er Jette og Nikolaj, som er med i mit team, allerede sat på. Emnet er allerede teammøde, og der står hej Jette og Nikolaj nede i mødeindkaldet, og jeg kan nu bruge planlægningsassistenten til at finde et tidspunkt osv. Man sparer en masse klik på den her måde. Man kan også bruge værktøjet hurtigt trin til at rydde op i sit Outlook. Her har jeg lavet en, der hedder fakturer, det vil sige, at hver gang jeg får en mail med en faktura, jamen så i det her tilfælde vil jeg flytte den ned i en mappe og videresende den til Nikolaj. Det kan man se, hvis jeg går ind her, at det der sker hver gang jeg klikker her, det er, at den mail jeg klikker på vil blive flyttet til mappen faktura, og så vil den samtidig blive videresendt til Nikolaj på den her måde. Det er altså en rigtig, rigtig fin måde at automatisere og effektivisere sit arbejde på i Outlook.